Hej YouTube. Hej. Ja, på min kanal, whatever. Ja, hvis vi hitter 20 eller højere subscribers inden for 2 måneder, så vil jeg bygge hele det hus færdigt. Det er mit projekt. Jeg er owneren. Så det kunne være rigtig godt, hvis vi kunne gøre det, så må de få det. Og ja, hej. Og en til ting. Mega cool guy. Patrick, sig hej. Patrick, whatever. Sig hej. Sig hej til YouTube. Sig hej. Patrick. Sig nu hej. Kom nu, Patrick. Meningen er, at du skal sige hej, jeg er ikke usynlig. Så det er sådan, nu siger jeg hej til YouTube. Men vi ses, folken. Hej. Se næste Halloween episode måske.